Vi skal lave grønkålstips og banantips. Vi starter med at lave grønkålstips. Det vi skal bruge er grønkål, olivenolie og salt. Start med at lægge et stykke bagepapir på bagepladen. Start med at skylle grønkålene grundigt. Fordel nu derefter ud på en bageplade. Hæld 3-4 skefulde olie ud over. Bland det rundt, så der er olie over det hele. Hæld så noget salt ud over og put dem ind i ovnen. Sæt så et ur på 5 minutter. Tag grønkålene ud af ovnen og hæld dem ned i en lille skål. Eventuelt lidt mere salt derpå. Nu skal vi lave bananer. Det du skal bruge er en banan, noget salt. Start med at skrælle bananen. Skær den i tynde skiver. Læg dem på en bageplade. Når du har gjort det, hælder du lidt citronsaft ud over. Hæld så en lille smule salt ud over. Tænd ovnen på 150 grader varm luft og sæt dem ind i ovnen. Tag dem ud, når de er blevet guldenbrune. Vi gav dem cirka 3 timer.